Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en dag på bloggen. Jeg er sådan lidt ked af, at i går der ikke rigtig skete noget. Så jeg tænkte, at jeg ligesom skyldte jer en lille forklaring på, hvorfor der ikke rigtig skete noget i går. Og det var faktisk fordi, at jeg blev vækket af min kæreste Nina. Og så skete der det, at det var fordi, at en af vores marsvin, de har bare fået svampe i løbet af natten, altså i selve buret. Og det skal der jo gøres noget ved, for ellers kan de blive mega syge, og ja. Så jeg blev vækket klokken lort om morgenen, og så skulle jeg så til at tømme marsvinbuer. Vi har flyttet marsvinbuerne, de står normalt derover, og nu står de her. Så ja, og så fik jeg så morgenmad. Normalt så plejer jeg lige efter morgenmad at lave det her, som jeg laver lige nu. Jeg har næsten kun lige fået morgenmad. Og så gik det ikke så lang tid, så fik jeg besøg af min kammerat Nisse. Og ja, så skete der ikke. Så sad vi bare gamet og hyggede os og alt sådan noget, og så jeg glemte alt om at lave noget vlog eller sådan noget. Så jeg sad der om aftenen, så jeg sådan lidt, fuck, jeg har glemt at lave vlog. Så det var en lidt travl dag i går, men jeg tænkte, at I lige skulle have en forklaring på, hvorfor at der ikke rigtig skete noget der. Så lige nu der er jeg i gang med at lave mig en kop te, og sidder og tuder lidt over, at vi begynder at komme ind i vinterperioden. Altså i går var der 3 måneder til jul. Det sagde jeg til min kæreste, og hun sagde, kæft hvor du skør, er sådan mærkelig, jeg tænker på sådan noget allerede. Men man skal holde hovedet op, med et eller andet i hvert fald. Så, men det er lidt trist, for jeg synes ikke vi har haft en sommer. Altså vi har haft nogle varme sommerdage, det vil jeg indrømme, men der har ikke været den der sommer, der plejer at skulle være. Så, men vi ses senere i vloggen. Hej. Hej alle sammen, så er jeg på vej ned til min fysioterapeut. Og jeg kan ikke finde ud af det værre her. Nogle gange så regner det, så blæser det, og så solskin. Det er Danmark, når det er bedst, ikke? Er ikke det, man siger? Men som sagt, jeg er på vej ned til min fysioterapeut for at træne sammen med min træningsmarker. Så det skal sgu nok blive hyggeligt og blive sjovt. Så, men vi ses senere i dag. Hej. Hej alle sammen. Så har jeg været nede og træne i dag, og ja, min træningsmarker var desværre syg. Og jeg fik en del udfordringer på vej derned, fordi der har været sådan en musikarrangement, tror jeg det var, med børnehaver og skoler og sådan noget, så der har været proppet med børn i Sønderborg, og jeg har rigtig store problemer med mange mennesker, og specielt når de er i grupper, og der er de her jo, fordi de voksne pædagoger og alt det der, de skal ligesom holde øje med dem, så det var et kæmpe problem fra min side af, men i hvert fald, jeg har været nede at træne, og jeg var ved at dø, fordi jeg valgte lige at gå op i et højere niveau. Både på den cykel, jeg træner på, men også på mine vægte. Så nu er jeg kommet op på, hvad er det, 31 kilo, jeg tager. Så det er fint, det er dejligt. Så, men vi ses senere. Hej. Hej allesammen, så tænkte jeg lige, at vi tager dagens spørgsmål. Og dagens spørgsmål, det var: har du nogensinde prøvet sådan stoffer-agtigt noget? Altså, jeg har prøvet hash en del gange. Men det var ikke rigtig lige noget for mig. Altså, overhovedet ikke. Så jeg har ikke rigtig prøvet så meget andet. Fordi jeg kunne ikke rigtig se nogen grund til det, altså. Så det var dagens større spørgsmål i hvert fald. Og når man er ung, så skal man også prøve lidt. Altså, det er ikke en opfordring til folk, de skal ryge det. Men, altså, der er en stor chance for folk, at de gør det i hvert fald med hash. Altså det er noget helt andet at komme ud i coke eller et eller andet. Det er noget helt andet. Så, men det var i hvert fald ikke en opfordring til, at man skulle gøre det. Jeg ved bare, at der er mange, der ender det på en måde der. Hvilket jeg faktisk synes er ret sjovt. Fordi der er mange undersøgelser, der viser, at hash det ikke er så skadeligt som alkohol. Og alkohol, der har du også et misbrug tit. Altså det kan godt være, du ikke drikker hver dag, men nogle de drikker jo hver eneste weekend. Så det vil jeg da også se som et stort problem, og det er også bare sjovt, synes jeg, det der med, at alkohol det er blevet så almindeligt, at det er bare noget, man drikker hist der her. Altså prøv at forestille dig, hvis det var hash, at man bare kunne sidde og ryge det over alt stort set, ikke altså. Og så det, jeg synes, det er sådan lidt mærkeligt, at alkohol det er blevet så fint, som det er, fordi det gør noget helt anderledes ved en, ligesom hash gør. Altså jeg vil sige, alkohol det kan få meget mere vrede op, og det kan virkelig komme nogle slåskamper og sådan noget, synes jeg. Hvor hash ikke så meget, det er mere sådan noget afslapningsmiddel.
Så jeg synes, det er sådan lidt sjovt, det er sådan, også med noget alkohol, altså sådan noget, så man drikker tequila og sådan noget hver dag, det virker sådan, altså det er ikke godt alkohol, det virker mærkeligt. Men til gengæld så vin af en eller anden grund blevet så fint, altså fornemt. Altså jeg ved ikke lige, hvorhen det skete henne. Jeg tror bare, det er de rige klasser, der begyndte at drikke rigtig meget, og så er det bare blevet almen. For de siger der med, at et glas vin, det skulle være sundt. Og det, men jeg synes bare, det er sjovt, ligesom når det er alkohol, så... Det bliver lidt længere dagens spørgsmål. Jeg tænkte, man kunne lige så godt lige bringe nogle emner op, hvad man har i tanker. For at gøre min V-log lidt længere, at jeg ikke bare svarer på spørgsmål også, men ligesom siger min mening med det. Så, men det var dagens spørgsmål. Vi ses senere. Hej. Hej alle sammen, så er jeg også blevet spurgt om, jeg ikke vil vise mine kæledyr, fordi nogen har lagt mærke til, at jeg har 2 marsvin. Og så er der rigtig mange, der ligesom har spurgt mig om, kan du prøve at vise din marsvin? Og nu ved jeg ikke, om det er for mørkt til at vise den. Men som sagt, jeg har 2 marsvin. Jeg har Logan, og jeg har Simon. Og Simon, han er den ældste. Ham har jeg haft i 3-4 år, tror jeg. I have no idea. Jeg tror, det er ved at være deroppe af. Så det er mine 2 englebasser. Så det er grunden til, at jeg fik den, det er, fordi jeg fik at vide, at min sygdom, der er det rigtig godt at have sådan... dyr, levende ting, som du ligesom kan forholde dig med, nogen at snakke med, fordi jeg har tit nogle dage, hvor jeg ikke skal en skid, og så føler man ikke sig lige så alene, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså, man har nogen, man kan snakke med, selvom det er virkelig lidt underligt nogle gange, men det er mine 2 børn, ser jeg det som. Så jeg kan lige vise jer dem. Den første her, det er Logan. Kan du sige hej, Logan? Ja. Det er så den yngste. Han er ikke særlig gammel, og ja, han er så glad. Så herover har vi Simon. Han er den ældste. Og lige for tiden, der går det ikke så godt med ham, fordi at han har fået en knude af en eller anden form på sin ene side, og vi er ret nervøse for, at det er noget alvorligt. Men problemet er også bare, at vi vil ikke tage ham til dyrlægen, for jeg ved, det koster en halv bondegård for sådan en til dyrlægen. Så det er lidt træls, at han har fået den knude der i hvert fald. Så for jeg vil jo gerne have ham i så mange år endnu, ikke? Altså, men nu ved jeg så også, marsvin, de bliver 5-8 år, mens jeg der. Og han begynder at komme op på de 5 snart. Jeg tror snart, han er ved at være 5 år gammel. Så man begynder at blive nervøs, for han har været der igennem stort set hele mit sygdomsforløb. Fordi jeg fik at vide det dengang. Men så fik jeg også lige at se min marsvin. Jeg håber dem, som der synes, at jeg lige skulle tage med, at de blev glade for, at de kom med i den her vlog. Så vi ses senere. Hej allesammen, det var vloggen for i dag. Husk som altid at like, subscribe, og så ses vi i morgen til endnu en vlog. Håber, at nu har jeg lige prøvet nogle nye ting i den her vlog. Jeg håber virkelig, at I tager godt imod dem og synes, at det er en god retning, jeg begiver mig over i. Fordi det skal man altid vide. Man skal prøve noget for ligesom at finde ud af, hvad folk de gerne vil have og gerne vil se og sådan noget der. Så og husk, kom bare med en masse spørgsmål ind på kommentarerne om, hvad vi gerne vil vide om mig. Det var lidt mere specielt evne den her gang her, men grunden til, at jeg tog spørgsmålet, det var ligesom fordi, at jeg sidst da jeg snakkede om, at jeg ikke drak alkohol. Og så tænkte jeg bare, nu kom den her op med, om jeg har prøvet stoffer og sådan noget, at jeg synes bare, at den passer meget godt ind. Så og lige nu der sidder jeg og redigerer i mit spil. Og så selvfølgelig YouTube. Man skal have noget arbejdsmusik. Så ja, altså selvom jeg går hjemme, så har jeg altid noget at lave. Jeg har min bog, jeg kan skrive på. Jeg har mit spil, jeg kan lave. Jeg kan game, altså jeg har så mange ting. Så er der også manuskriptskrivning til kanalen, lave vlog, altså der er rigtig mange ting, man kan lave. Så jeg håber snart, at jeg skal finde en dag sammen med Patrick igen, så vi kan få lavet nogle flere videoer. For jeg så, vi lavede nemlig det magiske rebeller op her sidste dag. Den var ikke så lang, meget kort, men det var bare med, at han trænede og sådan noget, sine evner. Og jeg kunne godt se, at den begyndte at stige nogle flere visninger, end min vlog gør. Og så tænkte jeg, hvad du er, så må jeg hellere til at skrive på næste. Eller jeg er også i gang med at skrive andre projekter og sådan noget. Så jeg skal snart finde en dag sammen med Patrick, og så kan vi få lavet nogle flere videoer. Så men tak for i dag. Husk så, som altid, like, subscribe, og så ses vi i morgen. Hej.